man er rigtig heldig, så kan man vinde spillet med enhver starthånd. Men med det rigtige valg af hvilke starthænder du spiller, undgår du farlige situationer ved pokerbordet. Jeg giver dig nu et kort overblik over hvilke starthænder du burde deltage i spillet med, og hvilke du hellere skal folde end floppen. For at tydeliggøre starthændernes forskellige styrke, har jeg inddelt de 169 mulige starthænder i 5 forskellige grupper. Den første gruppe indeholder de meget gode starthænder. Hænderne i denne gruppe behøver oftest ingen hjælp fra flop, eller er allerede før floppen favorit, som for eksempel SS. Det er med afstand den bedste starthånd ved Texas Hold'em. Med denne hånd kan du roligt race, inden floppen bliver vist. Her ser du nogle andre gode starthænder, som for eksempel høje par, konge konge, dame dame, knæk knægt, eller høje kort som S konge eller S dame i samme kulør. Ved samme kulør taler man om suited kort. Disse kort har fordelen over for ikke suited kort at forhøje sandsynligheden for et flush, men man må heller ikke overvurdere disse kort. Disse hænder skulle du race inden floppen for at minimere antallet af medspillere og dermed forhøje dine egne chancer for at vinde potten. Den anden gruppe er de gode starthænder, som ved passende flop har et højt udviklingspotentiale. Det er høje par som 10-10, 9-9, 8-8 og 7-7, men også billedkort som S-knægt suited, konge-dame suited og dame-knægt suited. Sidst også S'er med et godt bikort i samme kulør, S8 og S5. Med alle disse hænder kan man godt kåle floppen, men også race den, fordi man stadigvæk har stor chance for at vinde potten, da man med floppen nemt kan danne 3 ens eller et højt par. Den tredje gruppe indeholder de spekulative hænder. De har oftest brug for særlig understøttelse fra floppen. Hjemme i gruppen er mindre par som 6-6, 5-5, 4-4, 3-3, 2-2 og højere kort som konge-knægt ikke suited, dame-knægt ikke suited og såkaldte suited connectors som 10-9 eller 8-7. En suited connector er 2 nabokort i samme kulør. Suited connector forhøjer sandsynligheden for en straight eller flush. Med disse hænder burde du prøve at komme så billigt, altså uden høj sats, ind i floppen. Racer en medspiller inden floppen, skulle man folde disse spekulative hænder. Efter floppen kan man nemt give disse hænder op, hvis dit kort ikke blev til et par eller 3 ens, eller der ikke længere er mulighed for en straight eller flush. Den næste gruppe hedder risikohænderne. Risikohænderne er også ved et godt flop ikke uproblematisk. Til risikohænderne hører alle hertil ikke nævnte suited kort, som for eksempel dame 2 og knægt 2. Og alle lave connector kort som 5-6, 2-3, 3-4, så som billedkort med en svag kigger, konge 5 og knægt 7. Alle disse hænder burde man folde. I en god position ved bordet, som ved big eller small blind, kan man spille dem. Man skal dog ramme floppen rigtig godt for at vinde potten, for eksempel i form af 2 par. Den nederste gruppe kaldes svage hænder. Alle starthænder, som jeg indtil nu ikke har præsenteret, skulle man passe før floppen. Med starthånd 7-2 med forskellige kulører har du i øvrigt den mindste chance for at vinde potten. En vigtig rolle for, hvordan man spiller sine hænder, er også ens egen position ved pokerbordet. Spillerne efter blind skal agere først. Her burde man folde svage starthænder. Er man big eller small blind, eller sidder man lige op til dem, har man en informationsfordel. Man kan analysere medspillerne og derefter beslutte sig, hvordan man spiller sine starthænder.
Udnyt dine chancer, når du har været så heldig at få et stærk starthånd. Et afsluttende hint fra mig er, spil ikke for udsigeligt og varier dit spil.